Jeg vil gerne byde velkommen til alle de nye førsteklasses elever på Falkonergården. Altså, jeg var herude på besøgsdag, og der synes jeg, at det klart var det gymnasium, der virkede fedest. Det virkede, som om det var rigtig godt elevsammenhold. Og så bor jeg også lige derovre. Så det spillede nok også lidt ind på min beslutning. Hvis jeg skulle vælge et normalt gymnasium, så ville muligheden for at træne være meget mindre. Fordi at, så ville jeg ikke have det her Team Danmark her, hvor jeg ville have 4-årig forløb, men 3-årig. Så ville det være meget strammere. Jeg ville ikke have tid til morgentræning. Og jeg ville ikke blive privilegeret, for eksempel. Jeg ville ikke kunne melde afbud til forskellige, hvad kan man sige, festarrangementer eller timer, hvis du nu skal til svømmestævner. Det er udelukkende på grund af, at jeg havde hørt fra en hel masse af mine kammerater om sammenholdet her. Og da det var, jeg læste inde på Falkonergårdens hjemmeside med hensyn til deres værdier og sådan noget, så synes jeg, det gik meget godt op. Og så havde de min linje med et fys. Og ja, så har jeg hørt, der skulle være mange pæne piger. Vi har jo Falken som vores mærke, og den har jo et meget bredt vingefang. Og vi favner, ligesom Falken, så favner vi bredt. Idrætsdagen, jeg er blevet sat på noget strandlej, tror jeg nok. Ja, noget strandlej. Og det var faktisk min første prioritet. Så det glæder jeg mig helt vildt meget til, og jeg har set der noget med nogle ledere, som er fra Team Danmark. Vi starter nede i går med alle idrætslærerne står op på taget og spiller rigtig, rigtig høj musik. Nu vil idrætslærerne vise, hvad man skal gøre. Kan vi ikke rykke lidt den vej? Nej, det er umuligt. Nu stiller idrætslærerne sig herop og viser, hvordan man skal gøre. Jeg kan prøve at se her. Der er mere plads. Og over hele rækken. Vi er Sibertov til det forreste par, og det går selv om bag den. Se nu, hvordan det går. Kom her. Jeg vil sige, at jeg er en udadvendt person. Energisk, eller som regel. Jeg kan også godt være ret doven. Så er jeg sød og... jo, det, jeg ved ikke helt. Det er nok lige det. Hej! Vi er lavet arme over hovedet, vi er hej! Vi er lavet arme over hovedet, vi er hej! I siger dag, når jeg siger idræt! Nå, sådan der, okay. Altså, jeg er, hvad kan man sige, jeg er bare nørd. Jeg kan godt lide matematik, fysik, biologi og alt det der. Så kan jeg også rigtig godt lide de sproglige fag. Det er sådan ret meget indenfor. Så jeg sidder ret tit for mig selv, hvis man kan sige derhjemme, når jeg ikke er til svømning eller ikke er i skole. Og ruder med noget computer, noget programmering, noget data, noget film. Altså, ja. Jeg er ikke så meget over mig som menneske, udover min sport. Down round.
det er jo sådan en slags introduktion til skolen. Vi har rigtig meget idræt på den her skole. Vi prøver sådan at få folk flyttet væk fra det, de laver til hverdag, og se sig selv og andre på en anden måde. Lige nu er jeg lige startet, så det sociale er meget vigtigt for mig, men det tror jeg også, fordi at jeg i hvert fald tænker, at der er en sammenhæng mellem det faglige og det sociale. Altså jeg vil sige, de første par dage, de var meget kaotiske. Der var rigtig mange mennesker, og det var lidt svært at finde rundt, og man havde sin nye klasse og sådan. Men altså efter jeg synes, at man har fået lidt et sammenhold i klassen, så er det også lidt nemmere ligesom at overskue og snakke med nogle andre, og sådan gå i skolegården, og man kan også godt begynde at finde rundt, og man er begyndt på det faglige og sådan. Så jeg synes, det er blevet rigtig godt. Til det der filmprogram, du var der ikke den dag. Så han skal følge mig personligt og filme. Hvad? Kom nu, alle sammen! Nej! Det er nok fordi, at jeg altid har været mest interesseret i sproglige fag. Og så kunne jeg også snakke både spansk og engelsk i forvejen. Okay, lav en bumler, at læreren bestemmer, hvilke ordklasser I skal hente ord. Det kan ændre at gøre på fremmedsprog. Bare gør det med tal. Det er jo ikke, det er ikke svært med tal. Skal vi ikke bare sige, fuck det med ordene, og så laver vi det med tal, bare for noget at lave. Vi lavede ret meget på sjovt. Skal vi have et pause? Præpositioner eller forhold til ord. Godt. Og så har I Danmark. Hvad er det for et ord? Det har vi altså ikke lært. Ja, hvad siger hun? ¿Qué? ¿Dónde está Londres? ¿Sí? Londres está en Inglaterra. En Inglaterra, no. De Londres. Jeg ved ikke, hvad jeg skal være i fremtiden, men jeg ved, det bliver noget inden for matematik eller fysik og kemi. Det vigtigste for mig, det er helt klart, at jeg kan snakke med mine klassekammerater, og jeg kan snakke med min lærer om alt fagligt, og også hvis der er, jeg har nogle problemer derhjemme, eller andet, snakke med nogle af mine kammerater, og selvfølgelig følge med i skolen, lave mine lektier. 0,79 meter. Ja, og hvordan fandt du det?
Jeg har divideret 344 med 440 hertz. Frekvensen, der er perioden af 2 sekunder. Ja, frekvensen 1 divideret med perioden, som er 2. Se, de er der, de to pulser. Og de har bare den egenskab. Ja, jeg tror, I nævnte det. Anders? Nej, udligner de nærmere. Ja, det må man sige. De udslukker hinanden, ikke? Jeg kan godt sige, at de destruerer hinanden. Det eneste, man skal passe på i det her eksperiment, det er, når man sidder og flytter hovedet frem og tilbage. At man ikke knalder hovedet ind i siden. Og det har selvfølgelig noget at gøre med, at jeg ved, at med den afstand, jeg har mellem højtalerne, der passer 1000 hertz. Og så er det nu, I skal passe på hovedet, ikke? Så er det her. Ja, det er jo trods alt et meget højere niveau end folkeskolen. Så det vigtigste for mig, det er først at få alt det på plads. Altså, det er jo alligevel også første år. Det er jo der, ligesom, at det er hårdest. For eksempel, når man starter på en sportsklasse. Det er der, hvor vi har flest timer om ugen. Så det, ja, jeg vil bare gerne følge med. Og så få indlært så meget som muligt. Jeg skal spille kampflag med vores færd. Jeg elsker. Jeg skal bare lave en masse sjove ting, inden team starter. Nå, nu kommer den. Den der med hende der forbrugeren der. Så er hende den 13-årige. Jeg har det sjovt. Du kender dig lidt, drøm. Peter. Oh fuck, jeg kan ikke se ham. Jeg kan ikke, når han er der. Nogen af jer har ikke lavet prøven. Lige valgt at pjekke. Højst sandsynligt så tager det hele modulet og får evalueret prøverne. Der var nogen, der var rigtig, rigtig gode. Så var der nogen, der var rigtig gode. Og så var der nogen, der var gode. Fordi det var jo ikke en modstand på tøjs, men Karolina. Hvorfor kører jeg sådan noget? Så har man taget sin idiot tider. Det er skidt. Man er ikke så meget på ved at sidde, men der var godt mange tider. Ja, fint nok. Hvor står det der nummer henne? Der. Ui. 8,5. Er det, hvad var det? Det skulle da bedre end 0,0. Ja, oprindeligt så var det sådan, at man lavede Team Danmark, for man havde undersøgt vilkårene for eliteidrætsudøvere i Danmark. Og det viste sig, at det, de manglede mest, det var tid. I Norge og Sverige, der kan du blive student med færre timer og færre fag. Man kan tage almindelige fag ud, men vi vil meget gerne have, at de, der bliver studenter i Danmark, de har det samme høje niveau som andre. Jeg skal ind og høre Mary snakke, fordi vi har været med i et projekt, som er støttet af Maryfonden. Og så kommer Mary og snakker, og så kommer Sys Bjerre og synger, tror jeg. Glæder du dig? Ja. Lidt, altså jeg har aldrig set en kongelig før, så det er altid lidt spændende, men det er ikke sådan... Det er ikke sådan, jeg er ikke helt vildt spændt. Jo, jeg tænkte også bare, hvorfor de her ikke kommet, hvis der er det starter kvart i? Jeg gider ikke sidde og vente i 100 år, fordi de der kommer for sent. Det er fordi, at jeg er med i sådan noget der, hvor Thor han filmer mig i 3 år. Altså, Kirsten, eller hvem er det, hun skal snakke med? Hold op. Hun var meget sur over det der brev, fordi det var jo sådan ikke så slemt. Ja, selvfølgelig. Hvad sagde hun? Hun sagde bare, at du har kysset med Nanna i lørdags. Og så fortalte hun mig også sådan der, at du ved, at du gerne ville se Nanna igen, men at Nanna hun ikke gad. Ja. Jeg havde en. Ja, hun har kysset med Nanna Lindqvist. Du ved, Sofie Lindqvist, lillesøster. Hun er rigtig flot. Det er ikke det. Hvorfor står der PET der? Er det ikke lidt nøjere? Ej, du se, hvor mange præstemser der er. Ja, det var godt.
alle sammen, og velkommen her til den her utrolig smukke festsal her på Falkonergården. Velkommen selvfølgelig til hendes kongelige højhed, den prinsesse Mary. Velkommen til dig, og velkommen til alle andre indbudte gæster, og selvfølgelig også stort velkommen til alle elever og lærere, der har været tilknyttet det her projektnetværk lige siden sommerferien start. Den korte historie er vel, at vi var mange, der var skeptiske. Men det viste sig jo, at det faktisk virker. Hvis ikke vi lytter og gør noget ved følelsen, så er det, at ensomhed bliver farlig. Men det er ikke altid så let at ændre adfærd. Hvis ensomhed først har bidt sig fast, og det har den for ca. 6% af unge i jeres alder. Og det er en af grundene til, at vi i Maryfond i samarbejde med Ventilen og Lauritsen Fond har igangsat netværk. Gruppe piger derude, som bare sådan, Al, det synes vi er. Og jeg blev helt trist, fordi at det minder mig bare sådan om gamle dage. Fuck, det er svært at gå i gymnasiet, mand. Og noget af det, som jeg har været rigtig velsignet med i mit liv, det er faktisk min gymnasietid. Fordi jeg ved godt, at det ikke er nemt for alle. Og det var rigtig svært for mig, fordi jeg var sindssygt genert. Men på en eller anden måde, så tog jeg en bevidst beslutning om, at det ville jeg ikke være mere. Og så sagde jeg bare, nu vil jeg være den her person. Og så kan det godt være, at det var skuespil i starten. Men det var en befrielse for mig at slippe for at kigge ned i gulvet hele tiden. Og hvis jeg ikke havde gjort det, havde jeg nok heller ikke stået her. Men nogle af dem, som jeg er rigtig glad for, der hjalp mig dengang, det er nogle mennesker, som stadigvæk betyder rigtig meget for mig. Og det er mine bedste venner, som jeg er med i gymnasiet. Hvis det skulle blive en rigtighed, faktisk, eller dansk. Gymnasiestemning, det er ikke ligesom folkeskolen. Det er sådan lidt mere voksen, kan man sige, og samtidig er det også ret rart sted at være. Fagligt synes jeg, det har været meget sværere, end jeg havde troet. Jeg startede ud med nogle ikke så fantastiske karakterer det første halve år, fordi jeg skulle lige vende mig til at lære nogle andre begreber og måden at lære på. Det var bare helt anderledes fra min folkeskole. Faktisk lektiemæssigt så har det været nemmere, end jeg havde troet, fordi at man bare får tonet ørerne fulde i folkeskolen med, at det er så hårdt, og du har ikke noget fritid, og du kan nærmest ikke have et job, og du kan ikke have nogen venner og sådan noget. Hvor det er også hårdt, men det er heller ikke jordens undergang, hvis man siger nedbud til nogle lektier, men man bare lige får lavet sine afleveringer, så det har været helt overskueligt. Det er bare kedeligt nogle gange ligge 2 timer og kigge ned en sort streg. Det er en kedelig sportskab. Aldrig start til den. Bedst for sig selv. Men jeg ved ikke, hvem man ellers skal sige om sådan en. Man tjener heller ikke noget på det. Der er ikke nogen, man bliver aldrig kendt for det heller. Der er ikke nogen, der kender for eksempel de helt store svømmer. Ja, det er badpop. Og jeg ser, den svenske har nok været lidt mere positivt.
1.45 til 1.50. Fik 175 meter build til max og 35 meter easy choice. Der er 2 minutter. Så må du have en fisk. Kan du ikke starte den? Jeg starter mig. Starter du den? Altså vente. Det er det der, hvor man ikke er startet. Til fester for eksempel, der vil den altid. Altså hvis der er lancé og gala i 4G, men jeg skal til, jeg ved ikke, stævne den samme weekend, tager jeg til stævne. Ture. Kommer lidt med, hvad for en tur det vil være. Jeg tror, altså, det er bare sådan weekendtur til Prag eller noget, hvor vi skal ned og lave noget matematik, eller hvad det nu er, vores lærer kan finde på. Så tager jeg også svømning frem for det, hvis der vi har et stævne eller noget. Så ja, svømning. Svømning kommer foran skolen. Samtidig, der spiller hurtigere arm, Mads. Så skal det være på maven? Skal det være på maven? Ja. Hold det. Stop. Vi starter. Ja. 2. Ja. 1. Go. Kom, Kaja. Danmark er kommet til også at virke som sådan ofte stedet, hvor vi prøver nogle ting af, fordi der er behovet så åbenlyst. Ja, jeg har for eksempel også i min klasse noget 80-85 på grund af en sport, ikke? Men jo, fravær, det, vi går ikke så meget op i det. Fravær, det er sådan lidt normalt for os at have fravær i mange fag. Og så Iggy fra din klasse er også kæreste med Alma fra min klasse. Det vidste jeg faktisk godt. Og Nasi Lille, som har gået i din klasse, går i min klasse. Ja. Hvad er for nogle stereotyper har jeg til Danmark, vi lever? Vi har ikke så meget om jer, fordi I aldrig rigtig er her. Nej, vi er ikke med ind overhovedet. Der er ikke rigtig nogen, der ved, hvem I er. Og så nogle gange så gætter vi på gangen, sådan, hvis I går forbi, okay, det der det er en meget bred skulder ind. Det kan være, at personen er svømmer eller roer eller sådan noget. Så prøver vi sådan at gætte jeres sportsgren. Men vi laver heller ikke noget med Tine, eller med ikke Tine Danmark lever. Der var aldrig sådan rigtigt, ligesom vi havde TD løb i dag. Kun for Tine Danmark elever, ikke? Ja. Jamen, jeg tager vores ting. Jamen, min sko ligger sådan derovre. Skynd dig. Okay. Okay, 2 sekunder. Guys, Mehdi. Kan I ikke bare gå efter Mehdi? Jeg henter lige min sko. Hej alle sammen og velkommen. Vi vil lige starte med at råbe jer op, tror jeg, så vi ved, at I alle sammen er kommet. Frederikke? Ja. Helena? Ja. Jakob? Det har været så fedt at være introvert. Både fordi, at du har en nemmere måde at lære nogle helt nye mennesker på, altså nogle nye mennesker at kende på. Og så har det også bare været super hyggeligt, og så kan man også sådan føle sig lidt voksen, men samtidig også bare være en af dem, og de har nogen, som de kan komme og hive fat i, hvis det er, de er forvirret, eller de ikke lige kan finde ud af nogle ting. Vil du have til at præsentere alle aktiviteterne, fordi de fleste her kender det jo godt i forvejen. Det ved jeg ikke. Det er jo lang tid siden. Altså, det er vel vigtigt sådan noget med OD og bazaar, men det er også vigtigt sådan noget med udvalg og musical, og der er det der juleshow og lige med musical. Noget. Nej, den kommer ikke i år, vel? Der er vist ikke noget i år, vel? Det er jo klart, at vi så også bruger mange af de kreative kræfter ved arrangementer. Ikke? Vi kan godt lide at vise dem frem, og vi kan godt lide at se deres produkter. Ikke?
Og det er så også en altså det er jo, på den måde så er det jo en sådan en, man kan sige, en proces, der virker begge veje. Lige hvis der er en lærer, der kan give dig en undervisning, så det ikke bliver for kedeligt og tørt. Altså at læreren kan være interessant og ligesom snakke, så man gider lidt med og prøve at forklare det sådan sjovt. Ligesom Jimmy, vi havde også Jimmy i fysik. Jeg skal lige sige, at når vi nu skal tegne en graf som det næste, ikke noget til, men jeg siger bare, når man skal gøre det, så skal man bruge det første stræk til det. Men jeg skal heller ikke være sådan en lærer, som læser fjoller for meget, eller ikke, hvor man ikke bare gider. Men jeg kan godt lide sådan en lærer, som lever sig ind i det, og samtidig sådan får det til at lyde spændende, selvom det kan være kedeligt at studere en saga fra 1109 af vikinger. Det synes jeg Bo for eksempel gør meget godt. Og så også, når alting skal dokumenteres til eftertiden, det udlægger muligheden for at være nærværende. Ja, det gør det virkelig. Men det er måske de her moderne, senmoderne tider. Men tror du, at de er helt klar over, hvor genial du er, Bo? Det vil de vide. Jeg havde tegnet i latin. Og du ser jo også godt ud. Hun var rigtig god til at vise sin entusiasme for bare altså lære alt om Rom. Man følte, at hun gik rigtig, rigtig meget op i at få os til at gerne ville lære faget. Skolen har jo altid været kendt for at have mange idrætsfolk. Til gengæld så må man sige, at faciliteterne de har ikke stået mål med ryget, fordi det har knebet med at have plads til alle de idrætsaktiviteter. Så det har været et mange år et ønske, også med til var under Frederiksberg Kommune, at få bygget en idrætshal. Vi er jo kun i den indledende fase, hvor de er ved at sikre de eksisterende fundamenter og grave ud til teknikrummet. Thank you.
Desværre nu kan vi ikke være i vores festsal alle sammen på en gang. Vi får ganske et sted, hvor vi alle sammen kan være på en gang. Altså, vores målsætning er jo ikke at blive den skole i Danmark, der har det højeste karaktergennemsnit. Men vi vil gerne være den skole, der løfter folk mest med deres udgangspunkt, og hvor vi får udnyttet den enkeltes talent. Af juleunderholdningen ved Muskman og Toghorn. Kirsten holder selvfølgelig tale. Og til sidst er der et lærerkor, som også kommer og synger for jer. Nå, vi lavede jo en lidt alternativ pris i år. Publikumsprisen. Og den vil vi gerne lige kåre først. Ud af 100%, der vil vi gerne lige tage nogle få ud. Blandt andet D. Jeg forstår ikke helt, hvordan det kan lade sig gøre, at D overhovedet ikke har fået en stemme. Har D er det virkelig ikke engang tænkt sig selv at stemme på dem? Åh, tonnenbarn, jeg tror, jeg ser stejle. Du bryst i buer som er sejt. Lak af en ven. Mein Nord, Jeste, du må ikke snitte dig ind på mig på den måde. Det er ikke godt for mein Herz. Nej, undskyld, Finn, du har selvfølgelig ret. Jeg vil bare høre, kan dig da sørge for julesnapsen? Ja, du er i det her tibelfrokosten, men nye overenskomst, så bliver vi nødt til at drikke alle lærerne i hegnet i år. Verdammt! Så bliver jeg fuldstændig forglemt! Glæder jul! Julemand! Så bliver selvfølgelig snaps gedrukket! Ej, det er god nok, men jeg er julemand! Må jeg aldrig hjælpe dig? Men hvordan? Bilen, snapsen, eleverne! Det er noget muligt for julemanden. Det skal du bare se. Snaps! Wunderbar! Og bilen! Danke! Dankeschön, julemand! Ting. Jeg føler også, at jeg er modnet, men det er også meget naturligt, nu er der gået et år. Måske også blevet mere udadvendt, fordi at det er nogle helt nye mennesker, og det er man nødt til at være for at lære nye mennesker at kende. Men jeg synes ikke sådan, det har ændret min personlighed. Nej, jeg var sådan lidt af en ballade med i folkeskolen, men jeg er sådan kommet ned til at blive lidt mere rolig nu. Jeg føler bare, at man er blevet sådan lidt mere en del af Falco på en anden, sagt på en anden måde. Lidt tættere knyttet til det. Vi vil rigtig gerne have mange forskellige, mangfoldige elever på den her skole. Sådan så vi hele tiden er i bevægelse, som Falken også er. Og i det hele taget, så kan vi godt lide, at folk er forskellige. Thank you.
hjemmefra for et halvt års tid siden. Jeg tror lidt, det var fordi, at jeg bare havde brug for at komme hjemmefra og brug for at gøre mit eget og være herre i eget hus, eller hvad man siger. Altså, min familie er super dejlig, det er slet ikke det. Vi har et rigtig godt forhold til hinanden, men jeg tror bare, jeg havde brug for lige at sådan blive lidt voksen på egen præmisser. Sport og klamme toiletter. Falco har ikke, altså det har budt meget på det sportslige til mig. Og andet end det har jeg ikke rigtig ligesom lagt mærke til andet. Altså jeg kan ikke sige meget andet, der skulle skille Falco ud fra andre gymnasier, da jeg ikke ved, hvordan det er, de er. Der er nogle faste rammer på Falco for, hvordan man skal være som en dreng, og hvordan man skal være som en pige, som også bare så naturligt hører med nutidens mode og med Instagram og med sådan der. Men det giver også bare meget mere lyst til at bryde ud og sådan virkelig gå i den modsatte retning og altså og ikke bare passe ind, men bare være helt sin egen. Jeg vil hente de papirer, som jeg har printet ud, så vi kan lave en vagtplan. Ja, god idé. Det lyder som en rigtig god idé. Så har vi i hvert fald styr på det. Hvis jeg finder Frederik på vejen, så tager jeg ham med. Det synes jeg er en rigtig god idé. Hvad for noget pynt skal der være? Ja, jeg har en... Der var en. Jeg elsker elevrådet. Det der er med elevrådet, det er, at alle de uskrevne regler med, hvilken klasse man går i hvilken omgang, det bliver ligesom... Det fordufter fuldstændig, når du træder ind til elevrådsmøde. Så om du første G, om du fjerde G og anden G, det er lige meget. Det skulle meget. Have 100... Jeg tror ikke at filme hele tiden. Jeg tror ikke, det er så spændende. Jo. Nick, han ville bage pandekager for en tid. Nej, det kommer ikke til. Så må det ikke så ske. Det der, det skal nu. På vej tilbage til at lave noget. Nu har faktisk fået det hovedet. Jeg kan huske det alle sammen, tror jeg. Har vi måske lidt moralske tømmermænd? Nogle moralske? Ja. Den er ikke helt god. Men... Ja. Shit happens, du kan. Shit happens. Årets elevråds hyttetur overstået. Vi er kommet hjem. Alle sammen forhåbentlig i godt behold. Gå og gjort rent hele morgenen. Og fuck, hvor har det været fedt. Punkt 1. Hvad sker der for min computer? Hvis der på noget tidspunkt i løbet af de næste 14 dage opstår et problem af hvilken som helst art, sygdom, tekniske problemer, alt mellem himmel og jord, så er rækkefølgen den, at det første, I overhovedet gør, er at ringe til skolen. Du laver en diskursanalyse af brugen af Second Amendment, ikke? I våbendebatten.
Forstår du det? Nej. Altså, hvordan det bliver brugt, hvordan man ligesom bruger det til at argumentere med. Og så kan man gøre det på tværs af alle mulige. Så jeg kan godt bare tage en masse forskellige tekster, og så tage uddrag, hvor de inddrager sækkerne med, men og så beskrive, hvordan de bruger det. Ja. Klar. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Klar, som jeg sidder og fundet mine kilder i går. Klar. Altså, vi er enige om, at disse tre dage, der sidder man bare foran sin computer med kaffe op, ikke? Fuldstændig. Ingen søvn, ingen mad, ingenting. Det er bare koffein. Bare ren koffein, kører det direkte ind i blodet. Ja, du burde bare lave sådan en koffeindrop, ikke? Præcis. Så kan det være, man kan nå at blive færdig. Ej, hvor er jeg nervøs. Man tænker i første G, hvad fanden er det her? Jeg kommer aldrig til at lære det. Jeg forstår ikke, hvad jeg skal bruge det til. Men når man så sidder i den anden ende, så går det også op for en, at man faktisk har tilegnet sig nogle redskaber hen ad vejen, som man slet ikke var klar over, til at angribe ting på en helt anden måde og ligesom kunne strukturere bedre ens arbejde. Så jeg synes, der er en stor del af pensum, som også bare er det, at vi som borgere i Danmark har en samlet generel viden, som ligger over folkeskoleniveau. Det gør også, at man kan have nogle mere intelligente samtaler som voksen. Jeg har lært, hvordan man opnår mest muligt med mindst muligt arbejde. Det er, hvad jeg har lært. Jeg kommer jo ligesom fra Amagerbro, ikke? Og jeg gik på sådan lidt en abekat-skole. Så kom jeg så herud på Falco, som ligger lige ude fra Frederiksberg, ikke? Og det er sådan rimelig fint i forhold til den folkeskole, jeg kom fra. Så man mødte ligesom nogle andre mennesker fra, altså det lyder lidt sjovt, men så mødte man ligesom de her piger fra Gentofte, og de her drenge, der kommer også fra Nordsjælland, og jeg har en forældstykke, og man bliver sådan lidt, wow, okay, fine mennesker, ikke? Det lyder lidt sjovt, men det har ændret lidt på min adfærd, tror jeg. God aften og rigtig hjertelig velkommen til denne orienteringsaften for kommende første HF'er og første G'er her på Falco Nærgården. Jamen, jeg er altid nervøs den aften, fordi når klokken er 6, der er der jo ikke nogen mennesker, og man ved jo ikke, om der kommer nogen, vel? Sten, han synes, det er rigtig morsomt, fordi så går jeg altid op og ned ad gulvet og tænker, ej, hvis godmålet skal alligevel have sat nogle annoncer i avisen. Det er klart, at her i hovedstaden, der kan du vælge, og vi har jo hver år for folk, der kommer langvejs fra. Det er jo vigtigt sådan en aften, at man får fortalt, hvad vi står for, sådan så folk ikke kommer med forkerte oplysninger og tror, at det her det er bare fest og ballade. Det er også fest og ballade, men det er sandelig også undervisning og faglighed og alt det andet. Ja, tusind tak til 2A for den rigtig flotte sang. Ja, og som de jo synger, love is a matter of difference. Det passer jo egentlig meget godt på Falco. Vi er jo mange forskellige mennesker, men vi er også fyldt med kærlighed. Jeg ser dig komme.
lærer jo eleverne at tænke konstruktivt og kritisk, og som noget lignende, mens vi kan jo se, at hvis vi skal løbe hurtigere end kineserne og sætte, altså at regne opgaver, altså i færdighedsregning eller sådan noget, så kan vi godt gå hjem. Altså så er vi håbløst bagud, men til gengæld så uddanner vi nogle elever, som kan tænke selv, og som også kan lave om på nogle ting, hvis det er åbenbart, at her skal der træffes en beslutning og sådan, ikke? Det tror jeg er vores, det er ganske vores chance for at overleve. Now to be sexy. Yeah. Rimelig hurtigt blev halvdelen af salen, dem der stod bag os, sjovt nok, sorteret fra. Jeg har simpelthen aldrig været så tæt i Falkens historie. Jeg har været meget hårdere end de forrige år. Den sidste måneds tid, inden vi fik, hvad kan man sige, offentliggjort vores eksamener, så var man virkelig, virkelig stresset, fordi man ligesom, du vidste, at du skulle op i de her fag, en af de her fire fag snart, du vidste ikke hvilket, og de var alle sammen pisse svære i forhold til at sige billedkunst, som jo bare er pisse, du skal bare forme en figur ud og lære, ikke? Jeg har nu været i gang i lidt over 2 timer, og jeg har formået at se et afsnit af Breaking Bad. Jeg har formået at lave frokost, tømme opvaskemaskinen, snakke med min roomie, været i bad. Basically rimelig ubrugelige ting i forhold til SAP. Ja, der er sket rigtig, rigtig, rigtig mange ting på det lille bitte år, der er gået, men altså, det har været meget stress, og det er gået meget hurtigt, men det har også været sjovt. Kære afgangsklasser, tillykke med sidste skoledag. Hvad så, Falco?
simpelthen ikke kan finde på nettet. Jamen, de kommer ind som børn og går ud som voksne. Det er den korte del af det. Og det, man kan sige, det er meget typisk, at når vi holder det første forældremøde, så sidder de hernede sammen med deres forældre. Og det er så helt typisk, når de sidder til translokationen, så sidder de selv nede, og forældrene er kommet ud på sidelinjen. Son muy bonitas. Todo el mundo lleva ropa muy elegante, ¿no? Sí, sí, las mujeres llevan vestidos con muchos colores y también la mujer en el primer plano lleva, no sé cómo se dice, diamantes o uh-huh. Son muy, muy bonitos. ¿Sí? Espérate. Tak. Og nu skal jeg bare lade tingene blive. Jeg lader tingene blive. Jeg går. Hej. Hej. Det er godt at se dig. Det er godt. Baby. Oh, jeg starter med hende. Nu er det lidt flamme. Du er god til at kommunikere, og også god til at snakke udenom de der ting, som så, hvis du lige mangler et ord. Og du starter selv med at give en fin præsentation og få inddraget relevant baggrundsmateriale. Ja, så du får tage selv. Det er så dejligt. Det. Jeg gider ikke sige det. Du må gerne sige det. Tillykke, du får 12. Men det skal jeg gøre. Jamen, der er pap inde i. Ja, det kan jeg godt. Tillykke, hvor er du dig. Der er løbet af deres gymnasietid ved at tage nogen alle kender. Fatbo bliver det det samme nogen kender. Og vi skal se Lisa fra 3A, Maja fra 3F og så er det mig? Hvor er det
Den der lille røde, ja. Den der lille røde. Er du klar til det? First take er altid nøjeren. Ja. Du skal være glad for, at den her gang er det noget professionelt, sidst jeg lavede det her. Der havde vi en bageplade og noget springstof, jeg selv havde lavet. Så var det udløseren for en fjernstyret bil. Og Julian Paxson, du har vist glemt noget.